Hej mor. Ja, hej. Hvad så? Er du klar til i dag? Ja da. Så skal vi til at lave nogle eksperimenter, altså. Ja, hvad skal vi starte med i dag? Jeg prøver lige, jeg har aldrig prøvet det her før. Vi tager et æg. Et æg? Koldt æg. Ja. Så skal vi prøve at sætte det ind i. Kan vi lige se, hvordan mikroen ser ud? Ah, den er flot nok. Skal vi prøve lidt? Ej, Med æg kamera, det ind kan i. ikke stå derinde. Så tager vi den på 2 minutter og 7. Og så ser vi, hvordan det ser ud her faktisk. Sæt lidt ud. Ah, jeg tror bare, vi gør helt sådan her. Det er meget smukt, er det ikke? Ja. Nej, det var lad. Den var lige sådan her. Nej. Vi skal se, om der kommer noget, og man kan kigge her. Det er faktisk så lidt bedre at se her faktisk. Der er noget, der er ved at Det ser... ægget. Det ser ud til, at der sker en mutation her. Og det ser ud til at blive større og større ægget. Nej, ægget det er ved at knække fra hinanden. Og vi ser, det der kommer en rev. Der sprang det. Det sprang ægget. Det der skete her med ægget. Og det var her på TSI Radio, og der ser det sådan her ud.